Vi er gået ind på et lille hyggeligt sted, for nu skal vi nemlig smage en af de specialiteter, som man absolut skal smage i den her del af Frankrig. Den eneste udfordring lige nu, det er bare at finde ud af, hvordan den skal smage, for den findes nemlig i utrolig mange varianter. Crepes er en pandekage, men den fås både i en sød og saltet udgave. Den tilberedes meget let, og indholdet bestemmer man selv. Vi har bestilt lidt forskelligt for at smage ved hinanden, og min det er nok i virkeligheden den mest kedelige, hvis man spørger børnene i hvert fald. Det er en galette, hvor der er skinke og ost og æg i. Mi har fået en klassiker, en crepe med sukker. Mathias har fået en med Nutella. Men de her pandekager, de fås altså i alverdens varianter, og de smager super godt.